Velkommen til vores film om morfin. Første gang morfin blev isoleret fra opium var i 1804, og første gang det blev syntetisk fremstillet, altså i et laboratorie, var i 1952. På billedet her ses den rummelige form af morfin. Den er form som et T. Den rummelige form har begge hydroxygrupperne og nitrogenatomer. Den nederste hydroxygruppe kaldes et fenol, fordi den sidder fast på en benzenring. Benzenringen består af 6 C-atomer, altså carbonatomer, og benzenringen er opbygget så at der sidder en binding imellem atomerne, der er længere end en enkeltbinding, men kortere end en dobbeltbinding. Derfor kan man sige, at den består af 3 dobbeltbindinger og 3 enkeltbindinger. Man har prøvet at ændre på benzenringen, og H-gruppen, der sidder nede på benzenringen, øger opløseligheden i vand, men hæmmer passagen fra blodet til centralnervesystemet. Men fenol spiller en vigtig rolle i, hvor kraftigt molekylet er. Hvis den ikke har et fenol, der sidder fast på benzenringen, så gør det, at den er 10-20 gange mindre kraftig end morfin, hvor den har et fenol, der sidder fast på benzenringen. Den anden hydroxygruppe, der ikke indgår i benzenringen, kaldes et alkohol. Den øger også molekylets evne til at opløse sig i vand, men hæmmer passagen fra blodet til centralnervesystemet. Nitrogenatomet, også kaldet den tertiære amin, har effekten til at binde sig til både 3 og 4 grupper. Det gør, at den kan både være base, og den også kan være en syre. Det skyldes, at den kan optage en hydron og derved blive mere positiv. Øverst ses hele morfinmolekylet, men det er kun en lille del af det, der faktisk har en vigtig effekt for, om det teoretisk set dur. Fordi at den røde del, man ser hernede, det er den del af molekylet, som også ses her, som er den vigtige ting. Resten kan i princippet undlades, men det er kun teoretisk, fordi at den røde del, det er den del af molekylet, som skal indgå i receptoren for at komme igennem blodet til centralnervesystemet. På billedet ses 4 forskellige stoffer, der gennemtrænger blod-hjernebarrieren og hvorefter de påvirker nervecellen. Øverst er der kodein. Den er relativt let ved at komme forbi blod-hjernebarrieren, fordi den har en ekstra upolær binding oppe i venstre hjørne, markeret med grøn. Men den har svært ved at påvirke nervecellen, fordi den ikke har nogen hydroxygruppe ved benzenringen, altså sekskanten og cirklen. Efter kodein er der morfin. Den har svært ved at gennemtrænge blod-hjernebarrieren, fordi den ikke er upolær, men den har let ved at påvirke nervecellen, fordi den har en hydroxygruppe ved benzenringen. Efter morfin er der heroin, som har let ved at gennemtrænge blod-hjernebarrieren, fordi den har 2 ekstra upolære bindinger. Men den har svært ved at påvirke nervecellen på grund af den manglende hydroxygruppe ved benzenringen. Men heroin har den specielle egenskab, at den kan transformere sig til morfin, efter den er forbi blod-hjernebarrieren. Til sidst er der 6-metoxymorfin, som relativt let kan gennemtrænge blod-hjernebarrieren på grund af den upolære binding nede i venstre hjørne. Efter 6-metoxymorfin er forbi blod-hjernebarrieren påvirker den let nervecellen, fordi den har en hydroxygruppe ved benzenringen. Men 6-metoxymorfin har nogle ubehagelige bivirkninger og bruges derfor ikke. På billedet ses 3 forskellige molekyler, morfin, nalofin og 2-phenylmorfin. Morfin kan gå ind i en receptor og påvirke den. Nalofin, som ligner meget morfin, undtagen lige 2 ekstra carbonatomer, en dobbeltbinding mellem 2 af dem og en mindre hydrogenatom, kan gå ind i receptoren, men ikke påvirke den. Det gør, at andre molekyler ikke kan påvirke receptoren. 2-phenylmorfin har en ekstra benzenring i forhold til morfin, som gør, at den ikke kan gå ind i receptoren og kan derfor ikke påvirke den. Morfin findes på både syre- og baseform. Syreformen er positivt ladet, mens baseformen er neutralt ladet. Syreformen har meget svært ved at trænge igennem fedtmembranen, mens baseformen har relativt let ved det. Derfor er det utrolig heldigt, at der er ligevægt imellem de her 2 molekyler. De kan altså hele tiden blive til hinanden, og det sker ved, at morfinen på syreform afgiver en hydron, eller morfinen på baseform optager en.
Når morfinen først er kommet på baseform, kan den trænge igennem fedtmembranen og komme ind i centralnervesystemet. For at blive optaget i nervecellen har morfinen brug for at være på syreform. Derfor optager morfinen på baseform en hydron fra den væske, der er i centralnervesystemet, og bliver til et positivt molekyle. Det her positive molekyle, det kan blive optaget på nervecellen, og så får vi den her virkning. Nederst ser vi N-metylmorfin, som er en kvarcinær ion. En kvarcinær ion kan dog ikke passere den her fedtmembran, fordi den er positivt ladet. Kommer den kvarcinære ion dog først ind i centralnervesystemet, så vil vi se en virkning som den, vi ser i morfin. For at morfin kan fungere, er det altså meget vigtigt, at den har den her egenskab til både at være på syre- og baseform. Den skal være neutralt ladet, altså på baseform, når den passerer fedtmembranen, og positivt ladet, altså på syreform, når den vil ind og fange nervecellen.